Godmorgen, og undskyld, at jeg ser så klamret lige nu. I dag er simpelthen den 24.12.2022, a.k.a. juleaften. Godmorgen. Godmorgen, Morten. Vi laver jo julemad, som vi plejer. Godmorgen, Max. Hvad, er du allerede vågen? Ja. What? Klokken den er jo 12. Er du klar til jul? Ja. Mega klar. Tak til, hvordan rollerne er byttet sig. Det er nej, der ligger... Nej, jeg har været over. I år bliver en rigtig, rigtig hyggelig jul. Vi bliver faktisk ikke så mange. Men prøv lige at se et flot og hyggeligt juletræ, vi har her. Selvom vi ikke bliver så mange, så skal vi stadig have det grineren. Vi skal blandt andet give en virkelig dårlig julegave til en. Vi skal lege en pakkeleg, hvor at præmierne er lidt anderledes, end hvad det plejer at være. Og ja, det her, det er en tablet. Så skal vi have lidt sjov med de her vingummi her, som skulle smage af peber. Jeg tænkte, nu køber jeg de her vingummi her, det må da bare være kontant. Har du ikke et eller andet, der kan gøre mig mega fresh? Jo. Du må godt bare spray. Med hvad? Den her glitterspray. Okay. Helt rolig, morgen. Det er okay. Skinner jeg? Ja, oj, hold da bare ud. Oh my god, I'm so ready for a crazy night. Lige om lidt, der kommer faster Leila herhjem. Og jeg tænker, vi skal lave lidt sjov med Leila. For jeg har købt de her vingummi her, der smager peber. Og jeg tænker, vi skal prøve at tage dem ned i slikskålen. Har du set min mave, hvor lækker den er? Ja, ja. Det her, det er grøntsager og sexpack. Ja, det er underlæring. Jeg kan ikke få den her på. Nej, det er forfærdeligt. Søde. I er så søde. Forfærdeligt. Er de der sko også med i kostymet? Det der er sådan lidt snekugler på. Men det ligner bare sådan virkelig billigt nissekostyme. Jamen det er det også. Så er det jul! Yeah! Så er det jul! Glædelig jul! Glædelig jul! Skal vi lige have en vingummi, Leila? En vingummi? Ja, du skal. Ja. Yeah. En vingummi bams. Okay, Morten. Kun én. Ja. Yeah. Smager den godt? Gør den? Ja. Gør den det? Det vi skal nu, det er, at vi skal ud og finde nogle sten, som vi kan putte i vores pakkelejskasser. Fordi at nogle af gaverne i pakkelejen, de fylder ikke særlig meget, og måske heller ikke særlig meget værd. Og nogle af gaverne er meget værd, så vi skal lige have det til at være sådan lidt forvirrende. Meget genialt. Tak, mor. Skål, skat. Men stenen er den der vej. Nå. 8 sten, det må være rigeligt. 8 er også mit lykketal. Også mit. Hver gang jeg spiller lotto, hvilket jeg næsten aldrig gør, ja. så bruger jeg altid 8 i tallene. Ej, det gør jeg også. Man har det jo brækket. Det er nok derfor, jeg aldrig har vundet. Ad. Ad. Der er en hund, der er skidt på de her sten her. Garanteret. Kan hunden godt finde på at sådan, lave lort på sådan nogle sten? Ja, det kan de. Det er i hvert fald meget tit på det. Så er det blevet tid til at pakke gaver ind til pakkelej. Og som sagt, så er svinger gaverne rimelig meget i pris. Blandt andet så kan man vinde det her mega lækre Harry Potter viskelæder. Jeg kan godt forstå, hvis folk vil kæmpe om den her gave, men det er ikke den dyreste gave. Så jeg tænker, vi lige lægger den her ned, og så lige putter sådan en her sten ned i. Så det virker som om, at hold det op, er det en iPhone, vi har med at gøre her? Men det behøver selv ikke at veje meget for at være mega godt. Altså for eksempel, så har vi den her tur her, ikke også? Den gad jeg godt at vinde, men den vejer ikke særlig meget. Men jeg tænker, vi trigger folk lidt, ikke også? Fordi her putter vi ikke sten ned i. Morten er i rigtig drillehumør. Det her, det er hovedpræmien. En tablet til 2.000 kroner. Nu skal vi spille pakkeleg, og der ligger 5 gaver på bordet, og jeg kommer ikke til at spille med. Men jeg kan sige så meget, at der er stor forskel på priserne på de her gaver her. Vi har noget til sådan omkring 10 kroner, og så har vi noget til 2.000 kroner. Ej, jeg rækker bare. Nå, så vi starter lige med, at I bare lige alle sammen skal slå en 6'er, og så vælge jeres pakke. Og så når I alle sammen har fået en pakke, så spiller vi 10 minutter, hvor I får lov til at bytte. Nej! Ja! Ej, det er king! Man skal ikke gå efter de store pakker. Er I tilfredse med de pakker, I har? Nu har jeg så 10 minutter til at bytte rundt med jeres pakker. 3, 2, 1. BANG! Hey, ja. Nej. Næsten 1 minut tilbage. Det er ved at være sidste chance med at bytte sine gaver. Leila, vi bytter igen. Der er 12 sekunder, 10 sekunder. 2, 1. Tiden den er gået.
Lad os se, hvad du har fået i gave. Nej! En tandbørst. En el-tandbørst! God Max, den er god Max, den er god den der Max. Ej, hvad er det? Ej! Er det et Harry Potter-viskelæder? Større chance for Østfjord. Ej. Ej, jeg fortjener at få noget godt, fordi jeg fik gær sidste gang. Kom så, Hanne. Ej! Ej! Jeg er mega heldig! Ej! Hvor er det nu, den jeg skulle have haft? Jeg skal på mini-cruise til Oslo. Nej! Jeg vil lige sige, en af de der gaver, den er 2.000, og den anden er den billigste. Hvad har du fået, Leila? Er det perler? Det er perler. Hvad er det? Det er en tablet. Nej! Er det en tablet? Hva? Ja. Hvad? Nej! En tablet? Det var da fuldstændig sindssygt. Hva? Nej, hvad? Har du en tablet, Naja? Mm-mm. Nu er vi nået til det årlige julefamiliebillede, som vi skal have taget foran træet. Det gælder om at være den første. Jeg er den første. Det er hver år. Jeg lægger ud først. Det er meget kompliceret at tage julebilleder i den her familie, fordi alle vil have det ud på Instagram, og alle vil have det ud først. Jeg har sagt først. Det er mit billede. Nej, jeg var først. Ja, du har lagt ud. Faster, du skal herover og tage billedet. Mor, hvorfor får du lov til at få først? Ej, det er lige jeg må godt stå i midten. Det er mit billede nu. Kom så, Morten. Du er ikke i fokus. Jeg kan også sådan ligge nede på gulvet. Nej, du kan ikke. Det er ikke fokus. Så nu skal I skal smile helt vildt. Det er mit billede. Smil! Ej, Morten. Væk med dit hoved. Ej, jeg er virkelig, virkelig, virkelig grim. Ej, du står med dit hoved inde oven i mit hoved. Har du set, hvor lang en mærkelig hals jeg har på de billeder? Ja. Så kom nu, vi mangler rigtig mange billeder endnu, mand. Far, han er der heller ikke. Og jeg skal også lave en TikTok. Ja. Hvorfor griner du? Er det Max? Det er Max, ikke? Sådan, det er fint. Vi skal lave en TikTok. Ja, jeg skal ikke. Du må respektere, at far ikke gider at være med i din TikTok. Far, han skal være med, fordi han giver... Jeg giver rigtig mange visninger, siger de. For jeg synes stadigvæk, at du skal lave din egen TikTok. Jeg har da min egen. Har du? Ja. Ej. Ja, der går da lige ind og følger den, mand. Hvad hedder den, Naja? Finn Official. Finn Official? Yes. Runner står der også. Har du dit egen titel? Ja. Hvad? 487 følgere, far. Hvad er det? Video. Det er en fed TikTok, det der. Hvad er det for noget sygt underligt pynt, der ligger her? Det er pænt. Det er Max. Det er jo sygt mærkeligt, det der. Er det? Nå, der er der Max. Hvad er det her? Naja, hvad er sådan en tallerken? Ja, hvad er det her? Det er da en bi. Det er ikke Insta mere, nu er det TikTok, så... Oh, det er der. Jeg har da lagt Instagram. Ja, far, men far, han lever stadig i stenalderen. Hvad laver far? Ja, jeg danser da. Det er den mest kaotiske TikTok. Hvad laver Max? Udover pakkelejsgaver, så har jeg også skaffet julemandsgaver. Men vi mangler en julemand. Så jeg skal prøve at se, om jeg kan få lukket min far til at være julemand. Far? Du skal lige gøre noget. Nej. Kan du se det der tøj, der ligger der? Ja, det kan jeg godt se. Far, kan du... det er virkelig, virkelig mange år siden, du har været julemand. Ja, for det plejer I jo at være. Det er jo lidt akavt, jeg er det. Og far, så tænker jeg, at du bare hopper ud af vinduet. Hva? Far, det gør julemanden. Du kan jo gå ud og afsløre dig. Du bliver nødt til at gå ud af vinduet. Så... Lille er julemanden. Ja, kan du ikke hoppe ud der? Oh my god. Nu er jeg ikke kommet til skade. Så, pas nu på, at du ikke falder ned. Nej, far, pas nu på. Pas på. Ah! Nej. Ej, er du okay? Slå du dig? Hvad? Nu lige act lidt mere julemandsagtig. Ej, hvad sker der? Ej. Ej, hvem er det? Ej, hvad er det? Nej. Nej. Hvem er det? Hvem er det, mamma? Hvem er det, Naja? Det er mærkeligt, far. Han er væk, hva'? Er det for en lille søs arme? Kom og giv julemanden en krammer. Nå, har du savnet julemanden? Du kan slet ikke huske mig. Det var sidste år. Det er en lidt voldelig julemand. Ja, skal vi se, om vi har noget i posen? Har det skæg der. Det er du jo vant til at have. En pakke til Naja, og en pakke til Leila. Wow! Og en til Maxe. Nej! Så kan du lige tage ud og flyve med rensdyrene igen. Yes. Godt. Kan I have en god jul? God flyvetur. Ej! Nej! Ej! Det er julemandsseler, eller hvad? Det er julemandsseler!
Og en shampoo. Ej. En skæl-shampoo. Wow. Det er en meget personlig gave. Hvad har du mon fået, Leila? Ej, far, du er lige gået klippe julemanden. Ja. Ej. Det var da godt nok forfærdeligt. Nej, kom. Nej, Frostis. Nej, det er den Morten, han har fået med Christian. Ja. Den fik du så. Nej, jeg var spørst. Det er et puslespil. Er det et puslespil? Nej. Ej, nej. En drone, eller? Nej. Og det er med sejt LED-lys. Mega sejt LED-lys. Okay, det står lige fra, det er sejt. Wow. Wow. Med sejt LED-lys. Kan du godt lide puslespil, Leila? Nej. Ah! Ej. Ej, hvad gør jeg? Så skal du bare slip den. Den. Hvad skal jeg? Giv slip. Giv jeg bare slip? Ja. Ah! Ah! Er I klar? Ja. Ej. Ej. Nå. Jamen skål og glædelig jul. Skål, skål. Man klinger ikke, når det er vinglas. Skål. Ah. Lige om lidt skal vi op og give gaver, og jeg tænker, at vi laver en lille julegaves-prank. Vi kommer til at give Leila den her and her, badeand, i gave. Og Leila, hun er typen, der sådan reagerer meget glad, ligegyldigt hvad hun får. Er det ikke bare en mega sjov, crazy prank, Max? Crazy. Cops called. Det er virkelig grimt pakket ind også. Vi siger det. Det er for far. Det er for far, det er. Så far står hvad? Okay, vi kommer til at sige, at gaven den er for far. Nu skal vi danse rundt om juletræet og synge nogle sange. Sygt underligt koncept egentlig. Jeg har hørt, det kun er noget, man gør. Nå, gå væk, jeg skal snakke. Jeg har hørt, det kun er noget, man gør i Danmark. Nej, kan du fortælle, hvorfor at du har lukket Mini inde bag puder? Så kan hun ikke bide faster. Mini har det åbenbart med at løbe rundt efter os og bide os i benene, når vi danser rundt om træet. Så er der danset rundt om juletræet, og nu skal der bare åbne gaver. Til Leila fra Finn. Nej! Hvad? Hvad? Til Leila fra Finn. Vidste du ikke det? Nej! Nej! Ej, tak, lillebror. Ja. Ej, tak. Ja, ja, ja. Hold op. Hvorfor har du givet Leila en anden? Ja, hvorfor det vi heller ikke? Han er rigtig glad ved. Ej, den kan du sidde og lege med i badekarret. Ja. Nej, hvor fint. Ej, hvor er den sød. Nå. Tak. Jamen, sådan er det. Velbekomme. Ja. Nej. Nej, en webcam. Nej. Hvad er det, Morten? Jeg tror, det er et bælte. Nej. Nej. Ej. Nej. Underbuks. Det er rimelig godt, fordi Max han har ikke nogen underbukser. Det er i hvert fald ikke nogen rene. Et nyt nøgleskab. Nej, jeg skal se klip. Hvorfor får jeg alt muligt i mærkevarer? Hvad sagde det? Nej! Oh. Nej. En god velhåb. Kombali kan jeg se, det står. Vi skal bare på Kombali Kolli. Far, har du snart forstået gaven? Kolding? Ej, sådan kan du ikke reagere. Hvorfor har I givet mig to kasketter? Jamen, fordi... så har du en mere. Den er så grim, den du ellers går med. Hold da op, det er sådan noget lidt læder. Nu skal jeg rigtig ud at være lædermand. Du ligner en taxichauffør fra 60'erne. Det kan I da ikke til, at jeg siger, måske. Nej, hvordan ser det ud? Ej, hvorfor ser det sådan her ud? Nej, ej. Prøv lige at se. Ej, hvor fint.
Jeg har bare sådan ønsket mig længe. Yeah. Ej. Hvorfor har du ikke ønsket dig et billede af mig? Den er fra mig til dig, mor. Er det en musemor? Hvad sker der lige der, mand? Nu stopper festen. Hvorfor har jeg fået 3 kasketter af? Fordi vi kan ikke lide den der, du har. Ej, nu stopper det. Så fik vi holdt vores juleaften. Tusind tak, fordi at I alle sammen gad at se med igen i år. Tak fordi I så med. Og glædelig jul alle sammen. Glædelig jul, og rigtig godt nytår. Hej hej. Hej, hej.